Han kan ikke, skjule for os. Morten han øver rigtig, rigtig meget. Også er en sandspion. Ja, en sandspion. Og så siger han lige pludselig, min celler er blevet rigtig god. Og så er det bare, man tænker, hvordan er din celler blevet rigtig god, når du aldrig øver? Jo, det yeah, jo. Ja, Morten. Vi har regnet død. Altså, jeg er ikke bedre før, hvor jeg kunne rigtig ja. Du skal lave sådan noget, der sidder i midten, der faktisk sådan noget hungrybox motions. Morten, han er fucking god, mand. Jeg er ved at tabe til ham hver eneste gang. Jeg taber til ham hver eneste gang. Ja. Hold da op, jeg tager det langt. Jeg er fucking skræmmende. Jeg håber ikke, det skal ske igen. Og Tomba, han er ved at sætte musik på. Så begynder vi at sende Dizzy Phillips. Det er wobbly musik. Det er en rigtig illusion. Jeg ved, om det er musik med 100 bpm. Det er en metronom, du skal høre på. Ja. Det er bare rent glas. Det må være okay. Lad nogen mærke til, at Tomba startede på nederste. Det må han næsten have gjort, ikke? Ja, det starter han nederste, ja. Det ved jeg. Men det varierer lidt fra, om det er Battlefield, eller hvad der er. Jeg ved, hvordan player 1 og player 4 står Battlefield. Det er en counterpicker altid. Okay. Player 1 står i bunden midterst, og player 4 står til højre. Okay, har det. Det er jeg helt sikkert, min sag. Chancy fik næsten dræbt Nana, faktisk. Han ved, og de har forskellige procenter nu, så nu flyver Nana af helvedes til i forhold til Kobo, hver gang de bliver ramt. Det gør en kæmpe forskel. Og så neutral er, ja, men Nana havde ikke noget hop. Tomba er derimod klar med et F-smash, som var et meget hurtigt kill. Greber virkelig tidligt. Så er spørgsmålet, hvor meget kan Tomba få ud af den her Kobo, inden han har chancen med Nana igen? Den her Sopo. Sopo står for Solo Popo. Det er hans sople. Vi kalder ham noget anderledes på dansk. Jo. For eksempel Enepære eller ja, noget. Enepære. Enepopo. Enpo. Enepære. Det kan vi da godt. Det lyder eddermame åndssvagt. Så det er det danske sprogs ånd. Hvis noget lyder åndssvagt, så er det nok, dansk. Hvem? Nanne. Du kan få sådan et godt dansk navn, sådan Karen eller sådan noget. Skal vi oversætte hele Super Smash Bros. Melee? Det skal være noget, der starter med N, synes jeg. Altså, vi kan også bruge Oscars navn, de her Lola og Pika. Hvad med Nana? Nej. Det er altså dansk navn. Så bare med to N'er i stedet for. Shit, man. Per og Nicoline. Nej, ikke Nicoline. Hvad synes du selv? Nina. Per og Nina. Nej. Hvad med Nina? Nina. Nej, det var for dårligt. Nina. I kampen, der går det rigtig godt for Tumber. Ja, Chancy er stedet lige her. Ja. Det er Peach forbandelsen. De hopper ud for, og så hopper de, og så laver de neutral air, og så falder de bare ned ad døren. Han blev faktisk battlefieldet. Og Tumber får et wobble. Tumber er notorisk for sin perfekte wobbles, der aldrig misser. Hvilken sang skal vi synge, når der bliver wobblet i den her turnering? Ja, det er jo lidt for... Det er lidt for svært, er det ikke? Det er for det er vigtigt, men han har derfor, han har hørebøffer på. Lille Per. Per og jeg, vi skal have den bedst, så vi skal høre sådan noget Liquid Tension Experiment. Kender du dem? Det er sådan noget. Det er prog. Åh, han får meget ud af den, Popo. Jeg mener, den ene Per. Han får virkelig meget ud af sin ene Per. Åh, oh, man. Og hvad blev vi enige om for Nana? Enebo. Hanne? Hanna? Så har også begyndt at spille lidt Mario. Det er Tina. Brita. Per og Brita. Per og Brita. Brit. Hej, Brit. Ja, nu har han Brit tilbage. Det lyder... Var vi gode til... Simon, som engelsk studerende, hvad giver du den oversættelse? Er det rimelig idiomatisk? Det er ikke, man skal bare ind til at starte med. Så har du den samme... Ja. Var det samme lyd i forbogstaverne, eller hvad? Okay. Hvad så med Nina? Ja, Nina, det er ikke helt lyd. For tæt på den anden. Nina, det er for en åh, oh, der kommer, du bliver de vasket. Nu kommer de ned, og så får de med vaskemaskinen. Den der Nina er bare så død. Okay, ene Per. Lad os se, hvad du kan gøre. Jeg kan ikke tage det seriøst. Det er godt nok et lidt udtryk. Tomba begyndte at spille Mario for at blive bedre med ene Per. Ja, for at blive enig med Sopo. Fordi de minder meget lige okay. Back air, ja. Det, den, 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 den skal gerne sidde i skabet, den der. Uff, ja, jeg troede lige.
Nynne. Ja, rigtig god down smash. Back air. Og han ramte desværre platformen, så han ikke kunne nå det shit aerial. Ja, det var ikke så godt. Rigtig hurtigt neutral air. Han tænkte bare derovre, det var det. Åh ja. Han kunne have fået en anden, men han gik efter down smash i stedet for. Det fungerede også meget godt. Han blev strappet for det. Og Nana nåede at komme ned til til ene pære. Sådan. Det var første kamp. Nu har Morten sit counterpick. Ja, der er ingen bans. Og det er en best af 5, så der er ingen bans. Det vil sige, at Morten vælger simpelthen Dreamland. Personligt havde jeg faktisk regnet med et Fountain of Dreams, som er et rigtig mærkeligt pick for Ice Climbers. Og man ser rigtig dårlige spillere som Lidl counterpicking hele tiden. Kan du det? Hvad vil argumentet for Dreamland være? Han blev sikkert platform camp eller et eller andet. Han kan jo bare flyve rundt mellem platformene måske. Morten, du behøver ikke at svare på, når jeg kommenterer. Bare koncentrere dig om at spille. Når man wobbler, så kan jeg indlede en samtale med om forskellige filosofiske emner med ham, der bliver wobblet. For ligesom at få hjernen lidt fra det. For eksempel, så kan vi snakke om, hvad meningen med livet er næste gang. Meningen med livet er ikke at blive snuppet af Ice Climbers. Men jeg har personligt rigtig gode erfaringer med at få tankerne lidt væk fra at man bliver wobblet. For eksempel ved at tænke på, at man skal lave sindssyg halvcirkel DI. For ikke at dø. Uanset om det virker eller ej, så er faktum, at man tænker ikke på, at man bliver wobblet. Og så bliver man slet ikke sur. Så det er mega godt. Man skal bare tænke på, nu skal jeg bare lave den sygeste smash DI på det her. Så jeg kan tænke det på banen. Det bliver fantastisk. Morten holder lige ene pære, lige det halve sekund ekstra, der viser, at det er mig, der har overtaget. Der står 1-0 til Frederik. Morten han counterpicker Dreamland. Det var virkelig sæt. Ja, det var virkelig sæt. Hvordan kan det være, at det er bedst af 5? Det er fordi, det er en rulle. Et farligt rulle. Du skal nok have bedst af 5, fordi det er en rulle. Det er jeg glad for. Så afhænger det, at jeg ser den her kamp i net på, hvordan min egen kamp går. Men Simon, har Nicolas fået et bias, siden han får en sværere kamp? Eller han får enten Morten eller Frederik i sin... Ja, han er på vej. Ja, det skal han næsten, fordi jeg synes, det virker næsten svært til at bare være almindelige losers. Ja, der havde han ellers... Det er rigtig tænkt, men han var lidt for langsom. Det var det mindste på ret høj procent, det der, så det er jo ikke det største oversætte. It's a kind of magic. Den er altså ikke 100 bpm. Jeg har 200. Nej, det er 100. Helt sikkert 100. Nej, det er 200. Begge to virker jo. Hva? Det er det samme. Man tæller 8. del eller 4. del. Ja. Hva? Er det rigtigt? 100 er næsten det samme som 200. Der er jo dobbelt så mange input til 200. Ja. Jamen, du kan bare adaptere det. Okay. Og han får et forward throw ind. Det burde være et kill på Nanna. Det var det værre, synes jeg, at han blev grabbet bag. Ja. Fordi så fik han Nanna helt sikkert. Det er fuldstændig lige meget at blive grabbet af en enkelt popo. Ja. Med mindre man er enkelte udvalgte figurer. Ja. Så det var 100% det var. Godt gået. Og selv der vil jeg næsten argumentere for det der. Okay, Frederik han dør. Down er suicide. Farvel. Det er det, jeg prøvede på det efter dig. Uff, der er wobbles. Frederik er sindssygt hurtig med de wobbles. Okay. Okay. Ha. Ja. Det er ikke, I skal ikke høre wobbling helt for mig. I hvert fald ikke på mikrofonen. Det nøjes med at gøre i smug. Jeg smadrer min pude om aftenen, mens jeg wobbling. Jeg ser meget gerne en hurtig afslutning på det her stok fra Morten. Så han kan få komme i gang med det sidste. Specielt fordi Tomba har vist fænomenalt ene pære spil i det her. Det er oversættet, jeg skal godt til Marble. Marble er også et spil, hvor man får ene pære. Ja. Ja, når du har X-faktor, så bruger X-faktor ved din ene pære. Ene pære, det er sådan også et udtryk, ikke? Det er last man standing. Simon, tror du ikke, du kan sælge det til sådan et eller andet institut, som så vælger, at det skal bruges i oversættelse?
sådan et udtryk for last man standing på dansk. Det kunne være fedt, hvis vi ringer over en video til dansk, hvis jeg bare kunne... Og der er det sidste woppe. Farvel. And that's all she wrote. Men vælger Morten at blive på Dreamland? Synes han, det var fint nok? Eller tager han til Weedle of the, eller Weedle of Dreams? Han kan meget bedre lide drømmelandet. Man kan nærmest sige, at han stadig drømmer om at vinde på den bane. Var du? Oh shit. Fuck, man. Oh, jeg kiggede væk. Jeg kiggede over på Julius. En eller anden fortæl lige, hvad der skete. Jeg ved ikke. Kigger du heller ikke? Ikke jeg troede aldrig, jeg skulle være på en båd. Hold op. Det er en stor blå vandet vej. Jeg havde sex med en havfru. Oh. Når man er i udlandet, og Frederik han wobler, så skal der synge snart et yndeligt land. Det vil jeg bare lige sige. Jeg har også sagt. Jeg tager bare der, fordi der er Street Fighter. Ja. Oh yes. Der har været Smash før. Kommer Quido? Det tror jeg nok. Quido, det er Cooks' nye navn. Jeg ved ikke, hvad han tænker på. Cooks er meget bedre. Quido er det elendigt navn i forhold til Cooks. K-W-I-D-D-O. Der er ikke engang en masse gentagende bundstøjer i. Cooks. Cooks, det er altså 10 ud af 10. Ja, og du bare... Quido, det lyder som Quido. Quido er en ægte cornflakes. Cornflakes. Ja, Abil han har gjort det så godt til den her turnering. Vi skal sætte ham over Quido. Ej, det er sjovt. Det er stakkels Quido. Hvis bare ikke han Quido. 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 Det er bare, jeg møder op til alle ting, der er afgørende. Det gør du. Han fik neutralet, men også, han skulle faktisk have floatet en lille smule længere derude. Hvis han kan få stokket hurtigt, så... Ja, men Mortens enepære. Nej, hvad hedder det? Frederiks enepære, ikke? Det sker ikke. Det er stadigvæk enepære. Det er Frederiks fantastiske enepære. Var det ikke den enepære, der tog et helt liv fra Phil? Se, nu ser du ud fra en port med kun 2% skade. Det er faktisk ret godt. Jeg skal bare blive med at ramme de der neutral airs. Dr. Phil. Dr. Phil. Ene PF fik faktisk ikke lov til at gøre noget. Nej, det er rigtig godt. Ikke blive grabbet! Oh shit! Han fik brugt ad. Det var rigtig hurtigt med at sige ud. Ikke stop. Han blev ved med at ramme Nana. Så længe han rammer Nana, så er det faktisk en fordel. Det er super. Altså, Nana flyver bare sindssygt langt. Oh shit, men han kom ud. Frederik han prøver at lave fancy chin grabs. Det er bare... Ja, han havde ikke Nana i positionen til det. Det er rigtigt. Det er ikke noget skade på det. Jeg tror ikke, han prøver at være specielt færdigt. Det ser jeg. Vi smasher 89 chin grabs. Jeg ved ikke, hvor der var overblød. Ej, han prøver at lave det til. Eps. And that's it. That's all. GG. God kamp, og så er det kig imod. Det kommer an på, jeg tror, hvis jeg tager mod Oscar, ja. Så kommer jeg mod taberen. Men hvis jeg vinder, så kommer jeg mod vinderen, så det kan jeg ikke. Ja, det kan jeg godt se.